Hvad så allesammen? Velkommen til Krause Vi, velkommen til episode 5 af min serie Kongerne af Premier League. Jeg ved godt, at jeg har sagt det de sidste 4 episoder, og jeg ved godt, at jeg tit siger, at jeg godt ved, at jeg siger det tit, men altså virkelig støtten på den her serie har været så fantastisk, og det har bare gjort, at jeg virkelig har lyst til at opleve mere og mere og mere af den her serie her, så ja, vi er jo tilbage once again med noget Kongerne af Premier League. Lad os bare komme direkte i gang. Der er altså rigtig mange af jer derude, der bliver ved med at kommentere på min video omkring nogle spillere, vi kan hente osv. Det synes jeg, altså det må jeg alle andre om, det synes jeg er virkelig, virkelig fedt osv., at de kommer med forslag. Det skal I være velkommen til. Men der er også bare mange gange, at I foreslår mange af de samme spillere, eller nogle spillere, vi ikke rigtig kan hente. Og altså egentlig tager jeg også noget af skylden her, fordi der er mange gange, hvis jeg får høre om en spiller, og det er bare det, og det vil sige, hvis jeg ikke, altså hvis jeg vælger ikke at signe ham, fordi han er for dyr eller så videre, så dropper jeg det bare, så cutter jeg det ud af videoerne. Det vil sige for eksempel en som Pogba, der er rigtig mange af jer, der skriver, at jeg skal prøve at få høre om Pogba. Problemet var, at det gjorde jeg allerede i første episode, og der sagde Juventus 97 millioner, hvilket jeg sagde pænt nej tak til med det samme. Og det kunne jeg selvfølgelig godt personligt have taget med, men problemet er bare, at men I skal vide mange af jer, hvis I kommenterer videoerne og med en eller anden spiller, jeg skal hente for eksempel, og jeg så ikke gør noget ved det i næste episode, så er det fordi, at så er det højst sandsynligt, fordi jeg har prøvet at gøre noget ved det, men fordi det simpelthen ikke er blevet til noget. Det skal I bare lige vide med det samme. Anyways, der kom også nogle rigtig gode forslag i sidste episode, og der var altså blandt andet en, der sagde, at vi skulle prøve at hente Cuadrado tilbage. Og det var faktisk en rigtig, rigtig god idé. Problemet er bare, som I kan se, at han er faktisk slet ikke på vores spillerliste mere. Hvilket er lidt et problem, ellers kunne det være rigtig fedt at hente ham tilbage, så det kan det simpelthen ikke gøre noget ved. Og så kommer vi altså til det helt store spørgsmål, jeg stillede i sidste episode, om vi skal signe Roberto Pereira eller Eriksen. Og der var altså flest af jer, der sagde, at vi skal signe Christian Eriksen, så det gør vi altså her. Vi kan se Roberto Pereira afslår tilbuddet, og så signer vi i stedet for Christian Eriksen her fra Tottenham Hotspur. Der var faktisk en, der kom med en rigtig god detalje ved det her, det er jo, at ved at hente Christian Eriksen, så svækker vi jo faktisk også Tottenhams hold ved at købe en af deres bedste spillere, så det er faktisk en rigtig god idé. Godt nok får de Gary Cahill selv, men okay, det går. Og med transfervinduet når vi altså ikke i den her omgang her, for nu skal vi ind og spille mod West Bromwich. Og således kan vi altså se holdopstillingen her. Der var faktisk en af jer sidste episode, der spurgte, hvorfor jeg bruger Terry nede på centralbakken, og ikke Naldo og Laporte. Grunden til, at jeg bruger Terry, er fordi, at han er kaptajnen, altså ryggraden på det hold her. Måske ikke så god som Laporte eller Naldo, men han er rigtig, rigtig vigtig for holdet. Selvom det betyder selvfølgelig ikke så meget i et spil, men alligevel, jeg kan godt lide at have ham på. Men som sagt, I kan se holdopstillingen her. Vi giver Barbara lidt tid der på venstrebakken. Vi har også nogle andre spillere på bænken. Blandt andet har vi Christian Eriksen på bænken, vores nyindkøb. Og så har vi også faktisk Kennedy på bænken, som vi kan smide ind, hvis det er, vi får lyst. Og så var der også mange af jer, der spurgte, om jeg ikke kunne sætte sværdsgren op på legendarisk. Så det prøver jeg altså her, og nu ser vi, hvordan det går. Det er rigtig, rigtig svært for mig at spille mod, men det er selvfølgelig også klart, fordi på verdensklasse, der slår jeg City 3-0. Sådan forholdsvis nemt den der, ude i overhovedet, der skulle have målet. Det er selvfølgelig heller ikke helt okay. Det er jo lidt, det er ikke så sjovt for serien, det skal være udfordring. Så derfor prøver jeg at sætte den op på legendarisk nu. Her har vi Sandro, der løber ned af kanten der, og så står den altså 1-0 til West Bromwich. Og det er lidt det, jeg snakkede om i sidste episode her. Det er så lidt et problem det der, fordi de er allerede foran 1-0, og jeg har næsten ikke fået et ben til jorden de første 8 minutter her. Og jeg ved ikke, hvad fanden Naldo han laver det her med at dække op, men det er lidt et problem for os det her. Fordi hvis jeg havde spillet på verdensklasse, så var det her aldrig skidt, men på legendarisk, så er det åbenbart alt for svært, og det er lidt ærgerligt, synes jeg. Godt vundet der, så er det videre til Hazard ud på kanten. Kom så Hazard. Gamboa er med ham der. Hazard kommer udenom der. Klikker ind i banen der. Hazard stadig i bolden. Hvad? What? Straffet til os? Vent for hvad? Okay, ja, okay. Det er meget voldsomt at rammer manden, men virkelig? Okay. Straffet var lige frem. Den havde jeg ikke lige regnet med, men okay. Lad os da se, om vi brænder sikkert den her også. Her er Hazard. Kom så, Hazard. Ja tak, Hazard gør det. Til et vigtigt, vigtigt mål, vi får der lidt. Jeg ved stadig ikke, hvorfor I fik straffesparket, men I'll take it. Der er Barber med bolden. Dybden til Hazard, der er ikke offside på ham der. Kan han sætte manden af der? Ja, det kan. Sætter også manden af der. Kommer igennem der, Hazard. Benzema på reposten. Ja tak, den går i mål. Okay, det er rigtig, to rigtig, rigtig heldige mål, vi har scoret nu. Benzema på 2 gange repost. Gør det altså til 2-1 der.
Og igen, rigtig, rigtig heldigt, men det skal der jo også til, når vi spiller på legendarisk. Lad os prøve at lægge den helt ud der til, hvem end vi har der. Det er Oscar. Jeg var lige en lille skudfinde, det var meget mislykket. Okay, bliver så fløjt af. Det er ærgerligt, vi ikke får mere ud af den der, men sådan det. 2 til os ved halvlejen, og det er meget, meget tæt der. Ui, bliver spillet lige ind i benene på Matis, der står bare glor fodbold og får den endda videre til Hazard i dybden der. Hvem har vi indover? Ikke rigtig nogen. Vi har Benzema. Det er rigtig godt hættet også. Øj, og William lige forbi målet med siden saksespark der. Det er rigtig godt hættet af Benzema. Der, det er godt spillet videre til Yaya Touré. Der finder Benzema. Kan han komme ud om det? Det kan ikke rigtigt. Får altså bolden med Oscar der. Og det var en rigtig ringe afslutning. Ærgerligt. Der er Matis med bolden i dybden til William der. Så der er manden af der, William. Skal han tage hele turen, William? Skyder på mål. Og gør det til 3 til os, og så burde den kamp altså også være lukket. Hvor er det vigtigt, efter en så utrolig skidt start, hvor vi slet ikke kunne få ro på bolden, og det er altså scoret til 0 West Bromwich, så får vi altså lavet comebacket her, William. Vi ser det lige igen. Rigtig godt trækker for at tage der, uden at forsvarerne er slet ikke klar på den. Får også lige skålet ned med venstre skår i den der. Godt mål. Der, Oscar. Prøv at køre kontra her. Kennedy får altså bolden med der. Spiller videre til Benzema, jeg ved ikke om der er offside. Videre til Kennedy igen. Kan Kennedy godt til 4-1? Har godt til 4-1? Wow, vi har fuldstændig vendt kampen om her. Jeg ved godt, jeg sagde det ved sidste mål også, men altså, at vi gik fra de første 10 minutter, jeg havde ikke en chance, der jeg tænkte, vi får slag i den her kamp her. Og lige pludselig står den 4-1 til os. Fuldstændig vendt rundt der. Jeg troede, det var offside på dem til med. Spiller en god i to med Kennedy der, og Kennedy får altså også sit første mål i klubben her. Jeg ved, om vi lige kan nå at få en sidste chance inden der. Det kan vi ikke nå. Det bliver så flot af, at dommeren der er 4-1 til os over Bromwich Albion. Og det er faktisk rigtig, rigtig, rigtig vigtigt at se, at vi også kan have på legendarisk. Altså, at vi vinder 4-1 her, det er faktisk meget overraskende. Au, au, au. Der kan vi så se Oscar ud i 3 måneder, og den er virkelig, virkelig slem. Der er det som sagt vigtigt, at vi har fået Christian Eriksen til at være udskifter, men stadig den ser ikke god ud. Og bum, her kan vi altså se den holdopstilling, vi skal ind med her mod West Brom. Igen spiller vi mod dem, det er fordi, at det her det faktisk er, jeg tror det er FA Cup eller Capital One Cup, jeg kan ikke huske det helt. Men som I kan se her, så stiller vi altså op med lidt anderledes holdopstilling, altså eller samme formation, men lidt, hvad kan man sige, dårligere spillere, end vi kan se Begovic på mål, som jeg også sagde helt tilbage i episode 1 eller sådan noget. Eller han kommer vi til at køre med på mål i Cupsen selvfølgelig. Vi kan se, vi har Laporte og Miasca der på centralbaks. Marcelo tilbage i startopstillingen igen. Pearson erstatter altså Oscar, som er skadet nu her. Og så spiller vi med Hazard, Pato og Pedro op foran. Pedro tilbage i startopstillingen der, og Pato får lov til at starte den også her i stedet for Benzema. Det er Lucas Pearson der. Der er helt åben til Pedro ude på kanten der. Kommer næsten igennem forsvaret der, har stadig bolden. Videre til Yaya Touré, skyder på mål. Det er godt taget, målmanden. Og der bliver ikke scoret på reposten, der er også sejt. Fair nok. Spiller altså rigtig godt fodbold West Bromwich. Nu minder det lidt om det, som jeg havde problemer med i de første 10 minutter af sidste kamp, hvor jeg slet ikke kan få et ben til jorden. Og det gør der så også til 1-0 der. Jeg kan slet ikke få lov til at spille bolden ordentligt op. Så står der så 1-0 til dem. Det er rigtig, rigtig, rigtig skidt forsvarsspil. Der indlægger skal Begovic ud af have. Han bliver fuldstændig monster der, så han ikke kan komme ud til den. Og så bliver den altså hældet op på overlæggeren. Hold da kæft. Det er Christian Eriksen videre til Matic. Hvad kan Matic der? Han kan finde Benzema i dybden. Benzema! Come on, man. Ja, ned til Dani Alves. Ud på kanten der til Hazard. 2 minutters tillægstid, så skal det altså være nu. Hazard dribler ud på kanten der. Videre til Dani Alves der. Det er et rigtig skidt træk, han får taget der, og så tror jeg desværre, det er det. Jeg venter, vi kan få en sidste... Nej, det kan vi ikke. Nå, de får engang deres sidste chance heller. Og så vinder de altså der. West Bromwich Albion. Sikke en skuffelse for os. Og så er vi desværre ud af Capital One Cup'en, fandt jeg ud af, det var. Wow. Det var godt nok skuffende. Vi kan se, at vi havde de fleste chancer. Vi burde have vundet den her kamp her, men sådan er det selvfølgelig. Man kan opvendt sige, at Capital One Cup'en er ikke en, altså, er et trofæ, jeg havde været fuldstændig ligeglad med, om vi havde vundet eller ej. Så at vi røget ud så tidligt, jeg kan spare lidt kraft på den. Hvis vi ser tænker på den lyse side, så er det ikke helt dårligt. Well, det var altså lidt en skam, vi skal ende episoden på den her måde.
Well, lidt en skam, at vi skal ende episoden på den her måde her, men sådan er det. I det mindste slog vi dem 4 i Premier League, og heldigvis er Premier League det, der betyder mest, fordi at det selvfølgelig det serien går ud på at vinde. Går ikke ud på at vinde Capital One Cup eller noget som helst andet, bare vinde Premier League. Så længe vi vandt der, så er jeg tilfreds. Men igen, tusind tak fordi I sidder med alle sammen. Tusind tak til alle jer, der liker og kommenterer videoerne osv. Det er så fedt at høre, at I kan lide det. Jeg har også en anden lille god nyhed til jer nu her. Jeg kan godt ved, at vi ender den her episode på en lidt ærgerlig façon, men i morgen, det vil sige søndag, så bliver episode 1 af serien Ugens Stjerneskud, så oplever det. Jeg ved, der er rigtig mange af jer, der glæder jer til den, så nu kan jeg så se frem til det. Anyways, udover det, så er der så ikke rigtig andet at sige, at tusind tak fordi I smager alle sammen. Husk som altid at like videoen, hvis I nød den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.